Hej med jer. Godmorgen har jeg lyst til at sige. Og det siger jeg jo kun fordi det er morgen her hvor jeg er. For satan. Nej. Undskyld. For søren. Den var varm. Nej, det er morgen her hvor jeg er. Jeg har ikke engang noget fået morgenmad endnu. Jeg har bare sat mig. Og så det giver selvfølgelig ingen mening at sige godmorgen. Når det ikke er morgen hos jer måske. Jeg ved ikke hvornår jeg får det her uploadet. Det afhænger lige af nogle ting, og det fortæller jeg lige om. Om lidt. Det bliver nok i morgen, lørdag eller søndag. Der er 2 krav for at få lov til at se med i dag. Det ene er som altid, du skal lige subscribe, så jeg ved, du følger med. Det er hyggeligst, når man kan se, hvor mange der egentlig følger med i det, man laver. Det er så sjovest at lave noget, hvor man kan se, I følger med. Så please, hvis I har en profil, så må I meget gerne subscribe. Det var den ene ting. Nummer 2 ting. Du skal finde noget lækkert at drikke og dit strikketøj frem. Det kan man sige, det var 2 krav i 1 krav, men det er sådan, det er i dag. Det er reglen. Du skal hygge dig. Fordi det bliver et snakkeafsnit uden lige det her. Det er ikke sikkert, det bliver så langt, fordi jeg plejer at snakke hurtigt. Jeg skal prøve at tale lidt langsomt. Men ja. Stadig varm. Ja. Men det bliver et feriestrik special afsnit. Ikke special. Det glemte jeg sagde det, fordi det bliver bare et almindeligt afsnit. Der handler om feriestrik. Fordi jeg skal snart på ferie, og jeg er mega stresset i hovedet over det. Primært på grund af strik. Ja, der er mange ting, der lige skal gå op ind i hovedet, og det er det, jeg vil prøve at finde ud af i dag, fordi jeg har prøvet her forleden dag at lufte det for min mand herhjemme, sådan, hvad skal jeg tage med og strikke, og hvad skal jeg med bagage, jeg skal ikke gøre noget. Og jeg kunne se på med det samme. Det er ikke en samtale, vi kommer til at tage. Han kunne ikke være mere ligeglad. Han deler åbenbart overhovedet ikke samme frygt for at miste strikkepinden i securities mærker. Altså, han kunne ikke være mere ligeglad. Ikke engang på min vej, den gad han alene, der gik op i det. Så ved du hvad, jeg pakker selv, og jeg pakker i dag. I hvert fald sådan lige for overblik over det hele. Og jeg ved, at jeg kommer til at snakke en masse med mig selv. Så derfor så filmer jeg samtidig sammen med jer, fordi så ligner det, at jeg snakker til jer, ikke til mig selv. Så virker man sådan mere normal. Det vil sige, at jeg kommer til at snakke en hel masse. Jeg kommer til at lave det om mine tanker, fordi jeg har ikke simpelthen ikke besluttet mig nu. Derfor har jeg bare lagt bunker af alt muligt, fordi jeg kan ikke. Jeg tror, jeg skal sige det højt, mine tanker og planer, før at jeg ikke ved, hvad jeg skal gøre. Så det er det kommer til at handle om i dag. En masse snak om, hvad jeg strikker på lige nu, hvad jeg er blevet færdig med, og feriestrik. Feriestrik. Og ja. Noget af det, jeg lige gør, mens vi snakker, fordi det gælder lige om at udnytte tiden, det er, at jeg lige skal have givet den her noget læderpleje. Jeg har fået sådan en her fra Mood. Hvad hedder den? Det vil jeg også lige sige. Jeg kommer til at smide nogle links ned i dag i beskrivelsen med de forskellige produkter, fordi jeg kan ikke huske, hvad de alle sammen hedder. Så sidder du og ser et fedt produkt og tænker, hvorfor sagde hun ikke, hvad det hed? Så er det fordi, jeg bevidst ikke har sagt noget, fordi jeg ikke kan huske det, og så skal du bare lige skrive ned i beskrivelsen, så skal jeg skrive det bagefter med et link til den. Drew hedder den. Drew Barrymore. Nej, bare Drew. Drew Sigamore. Et eller andet. Drew. Den kommer i 3 størrelser. Det her det er den almindelige størrelse. Og det er den almindelige, fordi den har jeg valgt, fordi jeg tror, den kan gå som håndbagage. Ifølge målene knap og nap. Den er okay i længden, og den er okay i bredden. I højden, der skal man lige gøre sådan her. Så er den god. Men det kan man jo også, hvis jeg ikke fylder den op. Er det okay? Er der nogensinde nogen af jer, der har fået at vide i skole, indtjek jeres håndbagage, så vil jeg gerne lige høre fra jer nede i beskrivelsen. Og det kommer jeg til at sige mange gange i dag, fordi der er rigtig mange ting, jeg er i tvivl om. Så tror jeg, den går. Altså. Når det her mål overholder, det her mål overholder, og så smidt det. Altså, jeg tror, det var 3 cm, den var for høj, så den er jo blød. Og så skal jeg flyve med
Jeg kom lige i tanke om, at jeg glemte at præsentere mig selv. Forestil jer lige det her, det er starten. Kæft, det er godt afsnit. Forestil jer det her, det er starten. Hej alle sammen, hej bloggen. Det siger min mand, jeg skal sige. Han tager ikke det seriøst, det er YouTube altså. Hej alle sammen, hej venner, YouTube-venner. Jeg hedder Mette. Jeg er strikdesigner. Jeg har Instagram-profilen Mette Hvidtved. Jeg har også en Facebook. Jeg tror, den hedder det samme. Jeg bruger den ikke nær så meget. Mette Hvidtved. Et eller andet knitwear måske. Derudover så er jeg på YouTube her, hvor jeg har min strikkepodcast. Må man kalde det podcast? Må man ikke kalde det podcast? Jeg ved det ikke. Jeg tror bare det var Anja fra Anja Strikkelykke, der på et tidspunkt, og det gik der nævnte i hendes podcast, hvorfor man gerne må kalde det podcast. Selvom det er med video. Men så hørte jeg her i en anden podcast, og nu gør jeg lige sådan her rigtig podcast, det er sådan en, man hører på sin telefon, på sin podcast app, at man ikke skulle se sig selv som podcaster, hvis man var YouTube-podcaster. Jeg ved det ikke. Men I kan finde mig på Instagram, på YouTube, på Facebook, jeg har en webshop, hvor jeg sælger mine designs, mettehvidtved.dk. Ja, det var introduktionen. Den skulle lige have været først. Skål. Tilbage til fjerstrik. Der var jeg skændt det i USA. Det vil sige, at jeg har først en flyvning til London, så har vi en flyvning fra London til Miami. Så har vi en flyvning en indrigsflyvning fra Atlanta til Washington, og så har vi fra Philadelphia og hjem til København. 4 flyvninger. Så det vil sige 4 gange check-in med den her taske her. Og de har forskellige regler i alle lufthavne og luftfartsselskaber og sådan nogle ting, hvad man må have med af størrelse håndbagage. Så bare fordi jeg får den med 1 gang, er det jo ikke sikkert, at jeg får den med 2. gang, men altså, jeg tror ikke, den er god nok. Altså, rejser folk ikke med sådan nogle små kufferter efterhånden også. Altså, hvis man bare sætter den op i det der rum ovenpå. Jeg håber, det går. Men, det var så ikke det, du skal om. Det handler om, at jeg lige, mens jeg snakker, lige giver den lidt lederpleje, fordi ellers var det ikke gjort. Det skal man gøre, inden man tager den i brug. Det er jeg også normalt rimelig god til med alle mine modprodukter også, og vedligeholde det, fordi det bliver bare mere lækkert af det, og især hvis jeg skal med en flyver, så tror jeg mere godt af det. Det er jo ikke fordi den bliver sådan vandtæt, men det bliver, jeg tror man kalder det smudsafvisende. Det er bedre end ingenting. Den bliver også flottere. Så det får I lige lov til at se mig gøre, mens vi snakker. Og med vise mener jeg bare mig, medmindre I må gerne svare. Det vil faktisk være meget hyggeligt. Det er ikke sikkert, at jeg svarer jer, medmindre I snakker meget højt. Men det bliver bare mig, der snakker. Hvilket jeg ville have gjort alligevel i dag, fordi jeg netop skal pakke. Og jeg snakker utrolig meget med mig selv, når jeg pakker, fordi jeg er meget alene om at pakke. Det kan jeg også mærke her til USA-turen her. Det er primært mig, der kommer til at pakke til den, ikke? Altså, min mand, han skal selvfølgelig nok pakke hans eget, tror jeg. Men børnene, dem skal jeg nok pakke for. Så det er på tide at få startet. Vi skal afsted her snart. Ja, der er nogle uger endnu, men det kan hurtigt gå. Og vi har masser af fødselsdagsweekend for begge børn. Fødselsdag nu her, og der skal mange ting. Så tænker jeg, at jeg vil være på forkant. Men i hvert fald at vide, hvordan mit strikketøj det skal pakkes. Og det er altid lidt svært, synes jeg, at være på ferie i længere tid. Fordi jeg jo er selvstændig lige nu. Jeg har min egen strikkevirksomhed. Og det er lidt et dilemma nogle gange, fordi man har lidt 3 roller, synes jeg, når jeg er på sådan en ferie. Jeg er stadig selvstændig. Jeg får ikke nogen feriepenge. Mit lille strikkevirksomhed her, det lever sådan set videre, selvom jeg er på ferie. Der er ikke lige nogen medarbejdere, der tager over. Der er stadig kun mig. Vi bliver jo uden net en del af tiden. Der er selvfølgelig noget wifi inde på hotellerne. Vi har også noget på telefonerne, men vi har jo ikke nogen computer med. Jeg kan ikke, så lige pludselig en, der skriver, jeg kan ikke tilgå mine opskrifter. Det kan jeg ikke gøre så meget ved.
når man er på en længere ferie. Så det er lidt svært. Hvis der er en, der køber noget og siger, at de har fundet en fejl, jeg har ikke mulighed for at sidde og kigge opskriften igennem i lang tid. Jeg synes virkelig, det er træls kundeservice. Jeg skal sige, jeg er lidt overbevist om, der ikke er nogen fejl. Men lad mig lige se, om jeg kan finde ud af, hvad det er, du gør forkert. Den er også svær at sidde med. Det kan jeg næsten ikke tillade mig, når jeg er på ferie over for min familie. Så det er igen det der med, hvor meget tid kan man bruge på strik, når man er afsted. Fordi det er svært at holde helt fri, når man bare er mig. Og derudover så er jeg også en strikker. Det vil sige, at jeg nyder at strikke. Og jeg er da ret sikker på, at alle os, der strikker, vi elsker at have vores strikketøj med rundt. Altså det der... Det er da noget af ferien, altså det er da noget af det, jeg glæder med ferie, det er også at kunne slappe af og hygge mig med mit strikketøj. Så den der med at være lidt klemt af både at være selvstændig og føle sig lidt tvunget til at strikke, og ikke bare kan lægge det hele fra sig. Men også har lyst til at strikke, men samtidig også være på en ferie, som er en enorm krævende ferie. Med børn og mand, altså man er jo ikke taget afsted for at strikke. Jeg er jo også stadig mor og kone og alt muligt, så jeg synes, det er sådan lidt en jonglering af ens tid og prioriteringer. Nu tror jeg, at den lige kommer ned tørre. Så ja, jeg skal lige overveje også, når jeg kommer til, hvor meget jeg skal pakke og sådan noget, hvor meget strik skal jeg have lov til at fylde, når man er på ferie med familien. Ja, derfor gør jeg også nogle tanker omkring, hvad jeg skal strikke. Jeg er i gang med min bog, og det går godt med bogen. Jeg er nogenlunde i mål med, hvad alle opskrifter Jeg er nogenlunde i mål med, hvad alle sådan opskrifter skal være. Det har jeg bare styr på. Jeg mangler at strikke nogle af dem op. Nogle af dem, rigtig mange, ligger halvfærdige herinde. Og jeg havde egentlig regnet med at tage en masse af de projekter med og få gjort færdige på turen. Der er mange sådan, det er jo konceptet, mindre projekter, der vil være nemmere at overskue at have med. Men jeg kan også mærke, at måske det bedre, at bogen bliver skudt en måned. Vi taler stadig i fremtiden, så jeg kan være, at jeg kan nå indhente det igen. Men det kan også være, det er en god idé, at det ikke er bogen, jeg tager med. Netop for ikke at skulle stress, når man er på ferie. Fordi at strikke på nye opskrifter til en bog, det kræver lidt. Det kræver ret meget faktisk. Både noter, jeg tager løbende, og rettelser i opskrifter, jeg ikke kan rette i, fordi jeg ikke har min computer med mig. Ja, så jeg tror måske egentlig ikke, jeg tager bogens opskrifter med alligevel. Selvom jeg har lyst. Men jeg er bange for, at jeg for mange gange vil skulle sige til mine børn, jeg skal lige koncentrere mig, og det har jeg faktisk ikke lyst til. Igen det er den der, man er også selvstændig samtidig, og der er ikke feriepenge, og der er ikke mulighed for at tage ferie, men alligevel så måske er jeg lidt nødt til det, for at det skal blive godt for alle. Og også mig selv, og også bogen. Det er jo ikke fedt at få en bog, hvor nogle af opskrifterne er ikke gennemarbejdet nok, fordi jeg sad sammen med min familie og stresset over det på en rejse, der ikke skulle handle om strik. Så jeg tror ikke, det bliver strik til bogen. Jeg tror, at det bliver måske en enkelt strømpe eller et eller andet, bare lige, men det kan også være, at det slet ikke er noget, jeg tager med. Det vil faktisk også være okay. Så må det lige udskydes lidt. Det er vel okay at holde ferie. Ja. I stedet for, så finder jeg på noget andet. Det skal nok blive godt. Jeg er alligevel ikke sikker på, at jeg får super meget strikketid. Jeg havde egentlig først tænkt masser af strikketid, masser af flyvninger, 4 flyvninger, masser af tid i lufthavnen. Vi skal køre rigtig meget. Det er sådan en køre USA tyndt fra den ene ende til den anden ende, eller syd til nord.
tur, vi skal på, så jeg tænkte, der bliver masser af tid i bilen, og så ikke hotellerne om aftenen. Jeg havde bare forestillet mig, at der bliver masser af tid. Men nu her, hvor jeg sådan skulle sidde og planlægge lidt, hvad jeg skulle have med, så kan jeg også godt se, måske bliver der ikke sådan super meget, fordi jo, vi har noget tid i lufthavnen, men altså, vi skal være i Københavns Lufthavn jo 2-3 timer før, men det er om natten, hvor man er træt, og vi skal have noget morgenmad, og vi skal tjekke ind, og jeg ved sgu ikke, om man får strikket noget, der hele familien er og trætte. Jeg ved det ikke. Så har vi nogle timer i London, når vi skal skifte. Jeg tror, vi har 3-4 timer. Men har I været i Heathrow Lufthavn før? Oh my god. Det er kaos lufthavn. Jeg kan huske en gang, da vi var afsted på en anden rejse. Vi løb igennem lufthavn, fordi vi skulle skifte. Der er meget langt imellem nogle af terminalerne, og det er der også den her gang, de kan ligge virkelig, virkelig langt. Vi skulle med tog eller bus imellem terminalerne, så langt var der. Og vi løb igennem lufthavnen uden sko på, fordi man skulle tjekkes af flere omgange, og man skulle have skoene af hver gang. Og det sidste så havde vi ikke tid til at nå at få skoene af og på, så travlt havde vi. Så vi løb uden sko. Jeg håber, det er blevet lidt anderledes, men de var meget ops på security dengang. Det er nogle, måske 10-15 år siden, så jeg tror, vi var jo lidt tættere på hele den der World Trade, hvor man lige blev lidt mere opmærksom på flysikkerhed, hvilket nok var meget godt. Men det var meget bøvlet at skulle have skoene af rigtig mange gange i Heathrow. Det håber jeg ikke, vi skal den her gang, for nu har vi jo børn med. De er godt nok 8 og 11, men alligevel. Altså selvom jeg har 4 timer der, så tænker jeg hurtigt, det går, når man skal med bus imellem terminalerne, og vi skal have noget frokost, og ja. Og så kommer vi til den lange flyvetur mellem London og Miami. Jeg kan ikke huske, om jeg har nævnt det før, men jeg lider ret meget af flyskræk. Det lød værd med årene. Jeg ved heldigvis godt, at det ikke er farligt, så derfor flyver jeg gerne alligevel. Det skal ikke holde mig tilbage. Men jeg har det virkelig skidt med at flyve. Faktisk så skidt jeg var ved lægen i går og få nogle piller. Så jeg har fået noget Stesolid. Jeg kan tage det her, aldrig prøvet før. Og lægen var sådan, jeg tror kun du skal tage en halv, du er ikke så stor. Er det så stærkt? Men det gør simpelthen, at jeg kan slappe af, og hun var meget opsvaret. Er der nogen til at tage sig af dine børn? Jeg var sådan, bliver jeg så meget slået ud. Så igen, skriv lige i kommentaren, har du prøvet at tage en halv, lille sådan en Stesolid pille, jeg ved ikke, hvad den hed, til en flyvetur, hvor træt bliver man? Fordi jeg havde jo håbet på at strikke der. Vi har 9,5 time fra London til Miami. Jeg troede, det var 8. Det var det ikke. Det var 9,5. Og man kan jo nå at strikke meget på 9,5, men man skal også selv sove lidt, fordi vi kommer frem til Miami, og i dansk kode, så er det midnat i deres tid der, og så er det eftermiddag. Så det bliver godt at sove lidt, så man kan holde sig vågen, når vi kommer frem. Men jeg havde også regnet med at strikke lidt. Men altså, jeg ved ikke, hvor slået ud jeg bliver. Min mand og børn virker til at være meget glade, i hvert fald min mand, for at jeg bliver slået ud, fordi han er træt af at høre på min flyskræk. Men altså, det var sindssygt vildt, det der turbulenstur til Singapore, nogen havde, ikke? Altså, jeg siger jeg bare, jeg ville være død af hjertestop, ligesom ham manden gjorde. Frygteligt tragisk. Tænk at dø af skræk. Ej, men altså, hold nu kæft. Og så bliver jeg også flysyg. Bare det mindste sådan turbulens. Ej, hvor får det dårligt. Så jeg håber egentlig på, at de her piller slår mig ud. Måske jeg kan lige ligge og se en film, og så bare være helt... Men det betyder også, at jeg ikke er strikketid i flyveren måske for mig. Så er der hotellet, hvor jeg tænkte hver aften, fordi vi skal jo forholdsvis tidligt tilbage til hotellet, når vi har børn med. Fordi hvis vi går hver dag, vi skal ud og se en masse, at vi elsker at gå og sådan noget. Hvis man går 10 km hver dag, 15 km hver dag med børn på 8 og 11, så er det også vigtigt, at man kommer i seng sådan. Den skal ikke blive meget over 8-9 stykker, tænker jeg, hvis de skal op igen om morgenen og være friske. Så jeg egentlig tænkt, at vi har masser af tid på hotelværelsen om aftenen til at sidde og strikke og se film og hygge og sådan noget. Indtil det går op for mig, at man jo i USA, vi har kun booket ét værelse. Fordi i USA, der har man jo, hvis man ikke har været der, så der er senger meget store, så man leger altid et almindeligt dobbeltværelse, og så står der altså 2 dobbeltsenge inde i et værelse. Så det vil sige, at vi har jo alle steder bare lejet et værelse med 2 dobbeltsenge, så kan vi alle sammen sove sammen.
Så jeg er blevet lidt i tvivl om, at hvis jeg skal have mine børn til at sove, om jeg kan sidde og se film og strikke med lyset tæt lige ved siden af dem. Jeg tror godt, de kan affinde sig med, at jeg ligger ved siden af mig, men man ligger til en film på vores iPad eller sådan noget. Det kan de nok godt, men at jeg også skal have lyset tændt for at kunne strikke. Så måske bliver der heller ikke noget strikketid der. Så bliver der en hel del bilkørsel, fordi vi skal køre fra Miami hele vejen op til Canada, sådan set og tilbage igen ned over New York og sådan noget. Så ja. Men kan man strikke så meget bil, når man bliver så meget køresyg, som jeg gør? Jeg ved det ikke. Herhjemme kan jeg strikke glat strik på motorvejen. Og det er det eneste, jeg kan holde til at strikke. Så det skal jeg lige tænke over, når jeg vælger projekter. Kun glat strik, fordi ja, det går det galt. Og så ved jeg ikke, hvordan vejene er derovre, om jeg kan holde til at strikke. For jeg ved ikke, om vi skal køre motorvej, eller vi skal køre landevej eller noget andet. Men så når man er på mindre veje, hvor der kan komme lyskryds og nedbremsning og sådan noget, så kan jeg slet ikke strikke. Så jeg er lidt forvirret over, hvad jeg gør lige med den strikketid. Jeg troede, jeg havde, som jeg måske ikke har. Til gengæld har vi 3 dage i sådan noget Disneylands parker. Og jeg, på grund af min kørsel, kan slet ikke tåle rutsjebaner eller ting, der drejer rundt eller noget. Så jeg regner egentlig med, at jeg skal sidde et eller andet sted sammen med Mickey Mouse og strikke. Det tænker jeg godt, man kan. Kan man ikke godt tillade sig det? Bare sætte sig og strikke et sted. Mens børnene fiser rundt og prøver alt muligt. Og vi har givet 5.000 kroner, for at jeg kan komme ind og sidde og strikke sammen med Disney-figurer. Ja. Men videre til, hvad skal jeg strikke på? Jeg har nemlig planlagt nogle ting. Og det bliver i forbindelse med en kald, jeg laver. Og grunden til, at jeg sagde tidligere, at jeg ikke lige vidste, hvornår det her afsnit her det, udkommer. Så er det fordi, jeg skal lige sætte kalden i gang, inden det udkommer, så jeg kan sige nu, kalden er startet. Jeg tror, jeg skal lige kigge ind på min profil for at se det. Jeg tror, jeg gør ligesom, var det ikke Henriette og Dorte, der har lavet den der Vær topberedt kald lige når der kører. Så bliver udskudt frem til 23. juni, så man kan godt lige kombinere de her 2 kalde. Det skal jeg lige komme ind på. Men de gør det, at man ikke længere bare skal hashtagge et billede og så lægge op, så er man med i konkurrencen og kalden og sådan noget. Man skal lige gå ind på det opslag, jeg har lavet, som jeg tror, jeg pinder det ind på min profil, så det ryger øverst. Der skal man lige gå ind og skrive, jeg deltager, jeg er med i et eller andet. Fordi man kan ikke længere på Instagram se alle hashtaggede billeder. Hvilket er skide træls. Det vil sige, at hvis I hashtagger billederne, så kan jeg ikke være sikker på, at jeg kan se det. Den sorterer simpelthen i billederne. Og jeg ved ikke, om det er, fordi der er ved at være for mange billeder på Instagram, de har været nødt til at gøre det. Eller hvad årsagen er. Det er i hvert fald skide træls, fordi man plejer jo bare at kunne... Du skal bare hashtagge et billede med kaldens navn. Og så kan man trække lod blandt alle billeder, der er derinde og sådan noget. Det plejer at fungere så fint. Det gør det bare ikke mere, når man ikke kan være sikker på, at man kan se alle billeder. Og det er altså ikke noget med, om man har åbnet eller lukket profil. Selv med åbne profiler kan man ikke længere se det. Jeg har oplevet, at jeg har lavet sådan et hashtag, der hedder Mettes strikketips. Så hver gang jeg har lagt en video op af nogle strikketips, så har jeg hashtagget med det her billede, eller med den her tekst, og så plejer man bare at kunne trykke på teksten og komme ind og se alle mine fifs. Det kan man ikke mere. Man kan ikke se det mere. Det er der i hvert fald mange, der har skrevet til mig, at de ikke længere kan, og jeg har tjekket, at jeg kan heller ikke. Måske nogen kan. Der ligger ingen billeder nu under det hashtag, selvom jeg har været inde og tjekke. Jeg har hashtagget mange billeder med det hashtag. Og belastende Instagram. Men ja, det vil sige, at jeg laver et opslag, så hvis du gerne vil være med til at strikke på min kald her, så snart du har lavet dit første opslag, så går du ind og skriver, at du er med. Jeg deltager eller et eller andet inde i kommentarfeltet på det pinnede opslag, jeg laver. Det må være sådan, vi gør det. Og så når jeg trækker en vinder, det skal jeg nok lige komme ind på med præmie, så tjekker jeg selvfølgelig lige, at du har lagt nogle billeder op med hashtagget. Så det er ikke nok bare at skrive, man deltager. Man skal også stadig lægge billeder op, at man strikker på en af de her 2 opskrifter med hashtagget Anittas kald. Og den hedder Anittas kald, fordi man enten skal strikke min Anittas top eller min Anittas tige. Det bliver de 2 opskrifter, man kan vælge mellem. Man må gerne strikke begge. Det gør jeg. Jeg prøver i hvert fald, for det bliver mit feriestrik. Og jeg har taget
Anitas top på. Den ser sådan her ud. Den er strikket i ren silke. Det er silke fra Anitas World. Og ja, jeg ved ikke, om I kan se den. Det var mega kedeligt hver dag, så jeg gad ikke lige at sidde i bare arme, men det kan da godt være, at jeg lige skal gøre det for jeres skyld, så I kan se den. En helt almindelig lækker, dejlig sommertop. Den er udkommet i dag, tror jeg, som det her det udkommer. Min tester er ved at være færdig. Den udkommer i 6 størrelser til start, og så har jeg nogle andre tester på, så den udkommer i 8 størrelser i løbet af, jeg ved ikke om jeg når, inden jeg tager afsted på ferie, men ellers må vi lige se. Men som udgangspunkt først i 6 størrelser, for jeg vil sikre mig, at den sidder godt på de 6 størrelser, inden jeg går videre. Fordi det er en halvdyr top, når man strikker den i silke, men det behøver man heller ikke. Man kan også strikke den i noget andet. Det kan også være en merino silke, eller alt muligt andet, helt merino, eller ja. Det kan også være noget med noget hør. Hør er jo også ganske lækkert her til sommer. Det kunne sikkert også være en uld-bomuldsblanding. Sådan en merci-ting fra Filcolane. Den har en strikkefasthed på 28 masker. Så det er jo alt muligt almindelig fingering garn på pin 3 cirka. Det vil passe til det. Og jeg vil lige gøre opmærksom på, når man strikker i silke, hvis I strikker i silke, ikke at trække den. Det oplevede vi altså med nogle af mine tester. Det er så synd. Jeg håber, de lige får det fikset. Men hvor den er blevet trukket for meget i efter vask. Fordi silke kan virkelig give sig. Der er jo ingen elasticitet i det. Og så bliver den altså for lang under ærmerne og sådan. Hvis man kommer til at trække i den. Så jeg plejer at gøre det, at jeg vasker det i hånden. I en vaskepose. Lad det ligge inde i, så det er en vaskepose ting. Og så centrifugerer jeg det ind i min maskine i vaskeposen. Fordi så ryger alt vandet ud. Det er altså ikke noget, det filter af, fordi der er ikke noget med temperatur. Du skal centrifugere uden at skylle. Kun centrifugere. Og teste lige din maskine eventuelt på en strikkeprøve for at være helt sikker. Men der burde ikke ske noget. Fordi så når du ligger ned og tørrer bagefter, så er den næsten tør, så kommer man ikke til at strække i den. Og så måler du lige de forskellige mål, at den er som inden du vaskede den, og så lægger du den til at tørre. Så skulle den helst ikke give sig. Altså kan man også sætte tynde strikkeelastikker i rundt i kanterne på silke, har jeg også hørt nogen gøre. Men man kan sagtens gøre det i hvert fald vasken uden den giver sig. Man skal bare lige være opmærksom på, når man strikker i silke, og det gælder jo ikke den her kun. Det gælder jo alt, hvad du strikker i silke, at både i brug, men især efter vask, kan det altså godt strække sig rigtig, rigtig nemt. Og der er jo ikke noget, der trækker det tilbage, fordi der er ingen elasticitet af det. Så det er et virkelig lækkert sommergarn, men man skal lige være opmærksom på, når man strikker i det, at det kan strække sig. Men ja, jeg vil strikke en Anitas top her i den her kald. Og det bliver igen i silke. Fra Anitas World. Det her, det er en farve, som hun specielt farvede til projektet. Og jeg tror faktisk, hun ville sætte den til salg også. Et eller andet med Coral Light, eller sådan et eller andet. Jeg synes altså, det er en lækker sommerfarve. Og den bryder jo alle mine regler, hvad jeg har om at strikke neutralt. Det fortalte jeg om sidst, tror jeg, at jeg jo altså har indgået en pagt nærmest med mig selv om at skal strikke mere neutrale farver, fordi jeg får det bare mest brugt. Og det er rigtigt, det gør jeg. Men lige en sommertop i den her farve, ikke? Det må jo også godt være sjovt. Og hvis jeg skal sidde og strikke i Miami, så kan jeg ikke strikke på grå. Altså så er jeg nødt til at strikke i den her farve, ikke? Det giver sig selv. Det eneste, der er rigtig træls ved den, det er at vende den op. Shit, jeg hader at vende silke op, mand. Jeg kan jo ikke bruge mit krydsnålapparat, så jeg sætter det på min garnvind. Ja. Og så sidder jeg og ruller op i hånden. Og jeg ved, det er der mange, der gør altid. Og jeg ikke har noget problem med det. Jeg dør over, hvor glat sådan noget garn her er. Men det lykkedes med den første, og nu skal jeg lade den næste. Jeg vil bare lige vise jer den, inden jeg vinder den op. Ikke fordi det ligner samme farve, der er ikke nogen speckles i, så den, ja, man kan jo se den lige godt her. Men mega flot er den. Og undersøg lige hendes webshop, hvis du er interesseret i den her farve, fordi jeg tror, hun ville farve nogle flere af dem. Det synes jeg, hun skrev, ellers
Så må du skrive til hende, hvis du bliver forelsket i den ligesom mig. Coral Light, tror jeg, et eller andet, eller den stil, vil hun kalde den. Og jeg tror, det skal være mit strikkeprojekt i flyveren. Fordi jeg... kommer der lige en pakkepost. GLS pakkepost. Har jeg bestilt noget med GLS? Jeg tror ikke, det er til mig. Men han holder lige udenfor. Vi ser, om han banker på. Det ville da være fedt. Tænk, hvis det var garn. Men jeg har ikke bestilt noget. Jeg har købt noget. Jeg kommer til at købe noget. Jeg kan huske, dengang jeg var på barsel. Og kæft, hvor købte jeg mange ting om natten, mens jeg sad og ammede. Og jeg blev overrasket hver gang, de så kom dagen efter og stod. Og sådan, købte jeg det virkelig? Jeg synes bare, jeg kiggede. Men jeg ammer altså ikke om natten lige nu, så jeg tror ikke, jeg har købt noget garn. Men jeg håber da lidt. Det var ikke til mig. Det var til min mand. Jesus, der bliver jeg helt skuffet. Men okay, fair nok. Jeg har ikke brug for mere garn. Nå, hvad var det, han har bestilt? Stor pakke. Hvor kom jeg fra? Jeg var i gang med at snakke om garnet, tror jeg. Men det bliver i hvert fald mit... Jo, jeg vil snakke om, at jeg vil strikke til i flyveren. Og det er fordi, jeg tror måske, jeg bliver mindre flysyg, end jeg bliver køresyg. Og der er jo lige lidt heroppe, frem og tilbage, med nogle udtagninger, inden man når ned til glasstrikken. Og det er ikke fordi, jeg kan godt lave udtagninger og sådan nogle ting i bilen, hvis det er motorvej, det tror jeg godt, jeg kan. Men jeg tror måske, jeg er nemmere ved at lave det her i flyveren. Og så når jeg når herned til, så kan man strikke resten på hotel og i bilen og sådan nogle ting. Fordi så er det bare glat strik, og så har jeg nemmere ved at være på ferie og samtidig og snakke med børnene og sådan noget. Jeg har ikke noget, jeg skal tælle eller noget. Det har jeg lidt mere tid til i flyveren, tror jeg. Fordi der sidder de bare og ser iPads og film. Så der er de ikke interesseret i mig. Det kan også være, at det går helt galt, i og med at jeg tager de der piller, der skulle få mig til at slappe af. Hun sagde, jeg tror faktisk, hun sagde, slå mig ud. Det kan være, at det bliver lidt anderledes min top. Nu skal vi så ikke sige, så ved I hvorfor. Hvis den ikke ligner den her, når jeg kommer tilbage, så har jeg ikke været helt ved mig selv. Det gik kun meget op i, at jeg ikke... Du rejser vel ikke alene med dine børn. Jeg forstår det ikke. Bliver man virkelig skrevet så meget ud af par piller? Jeg slet ikke. Nå. Jeg håber det på den ene side, på den anden side ikke. Det er den ene. Det er den, jeg skal strikke på min ferie. Men jeg skal strikke 2 ting. Fordi jeg kunne selvfølgelig ikke lade være at strikke en Anitas 10 også. En Anitas 10 er muligvis mit nye yndlingsstrik. Det er min go-to 10, jeg tager på seriøst hver eneste dag. Jeg har lige prøvet at fjerne fnuller fra den jeg startede lige inden her for at se. Og jeg trænger altså til at få fjernet noget fnuller, fordi når man bruger den så meget, der ligger lige her, hver dag, så bliver den altså lidt fnullet. Men jeg kan også mærke, at jeg skulle være lidt påpasselig med det, fordi den her er strikket i mink, cashmere, viskose, uldgarn fra Anettas World. Sindssygt blødt garn. Men fordi det er så blødt, så er det også en anelse porøst, kan man kalde det. Altså man kommer nemt til at knække snoren over. Man skal ikke hive for meget i den. Når man strikker det op i stof, så kan man jo sagtens hive det, så bliver det jo meget stærkere, så det er jo slet ikke porøst på den måde. Men jeg er alligevel lidt opmærksom på, når jeg fjerner fnuller fra den, ikke at være for hård ved den. Men jeg bliver ikke færdig. Men det er også den her. Anettas 10. Og den skal jeg strikke en mere af. For jeg har kun 2. Det er slet ikke nok. Jeg tror, jeg vil have 40 i forskellige farver. Fordi det er virkelig et design, jeg synes, der er fedt at tage på. Fordi det kan styles på flere måder. Og så synes jeg bare, det har behageligt med pasformen. Sådan lidt luftig, men den er stadig en flot figur. Og
en lille ærme, der ikke er for meget med vendepinde heroppe, så de formes sådan fint ned over skulderen. Jeg synes faktisk, det her det er et af mine allerbedste designs. Og i og med, at det er den tredje, jeg strikker af dem, så siger det virkelig noget om den. Så den skal der selvfølgelig også en mere på pindene. Og det er jo altså de her to, man kan vælge at strikke i min kald. Og jeg vil strikke den her i denne her. Jeg håber, at den er sådan nogenlunde skarp for jer. Det er en Silke Singles, kalder hun, ja, fra Moltrup i farven Same. Og den synes jeg simpelthen er så flot. Jeg har virkelig længe gerne vil strikke den i et eller andet spiklet garn. Stadigvæk neutralt, fordi det her det er jo en go-to top, som jeg tager på til alt muligt, og derfor så skal den overholde min kodex med at strikke i neutrale farver. På et eller andet tidspunkt, når jeg får mange neutrale farver, så kan det godt være, at jeg tør kaste mig ud i sådan en her. Jeg drømmer faktisk om en sindssygt blå, neonblå eller et eller andet i den, men nej. Det skal være neutralt. Og det synes jeg, at den her, den er. Der sker stadig nogle ting. Altså basen er sådan lidt rosa, synes jeg faktisk, og så er der nogle speckles af forskellige farver i den. Men jeg synes, den er neutral stadigvæk. Og jeg har faktisk slået op allerede nu. 1, fordi jeg ikke kunne vente. 2, fordi jeg brugte det som strikkeprøve. Fordi jeg har ikke strikket i det her før, Silke Singles. Fik jeg sagt, hvad det var? Silke Singles, det er 70% merino, 30% silke. Og det har jeg ikke prøvet før. Og man skal ramme en strikkefasthed på 26 i den her. Og det vil sige, at det som oftest igen er helt almindelig fingering garn. 400 meter på 100 gram. Det er tit pin 3, man bruger til det. Men hvis man bruger pin 3,5, så kommer jeg altså op og rammer 26. Og det vil jeg lige tjekke, den kunne ikke blive for løs, men det kan den sagtens. Og det ser sådan her, når det er strikket op. Det er meget lille prøve, ikke? Det er jo sådan her, den skal sidde. Men jeg lavede lige den ene skulder som strikkeprøve. Og da jeg så var færdig med den, så var jeg nødt til lige at lave den anden skulder også. Fordi jeg kunne ikke stoppe. Så nu er jeg nødt til lige at skal strikke en masse glasstrik. Så det er klar til ferie nu. Nu må jeg ikke strikke mere på den. For jeg skal prioritere bogen. Jeg har nogle ting, jeg skal lige blive færdig med. Så jeg skal bruge nogle pinde. Det jeg strikker på i noget til bogen. Det skal jeg have med. Så jeg skal lige prioritere det. Så det her det er klar til nu at komme med på ferie. Og jeg skal lige finde ud af, hvad jeg skal pakke i. Den tager vi lige bagefter, fordi det skal jeg også have fundet ud af. Det er en helt andet punkt på dagsordenen. Men ja. Det her det skal med, og så tænker jeg måske en strømpe. Fordi korte rundpinden, det tror jeg altså er meget godt. Bare rundt. Helt almindelig glatstrikket strømpe. Bare lige. Det kan det der med at begrænse sig, ikke? Fordi jeg ved jo godt, som jeg sagde lige før, får jeg overhovedet noget strikketid. Og vores plads er begrænset den her gang, fordi vi skal være afsted i over en måned, eller en måned. Vi er i en kuffert med hver, ikke? Og hvis man også gerne vil købe nogle ting med hjem, så går det altså ikke, den er fyldt op med garn. Hvad mindre det er, fordi jeg køber garn. Men nej, jeg kan ikke bare slide ting med. Normalt, hvis jeg skal i sommerhus eller sådan noget, så har jeg jo 8 projekter med til en weekend. Fordi hvad nu hvis man bare fik helt vildt meget strikketid, ikke? Altså selvom at jeg sad fra morgen til aften i en weekend, så ville jeg jo kunne nå et projekt stadigvæk, ikke? Men det er sådan lidt, jeg ved, jeg tager for meget med. Og det skal jeg ikke den her gang. Jeg skal kun tage noget med, jeg får brugt, eller jeg får strikket på. Så jeg tror faktisk 2 projekter. Det er realistisk. Selvom jeg skal være væk en måned, så er jeg altså... jeg bliver ikke engang færdig med en af dem, det tror jeg ikke. For jeg skal også være mor og kone, og vi skal opleve så mange ting. Jeg kan ikke kun tage et projekt med. Altså man kan ikke rejse på ferie og være seriøs strikker, og kun tage et projekt med. Altså det må I være enige med mig i. Altså ja, det går ikke. Og så skal der ligge ind i håndbagagen og ind i den anden bagage. Altså, jeg bliver nødt til at helgardere sig. Bum. Men det var kald. Der fik jeg lige præsenteret nu. Anettas kald. Jeg håber, I vil være med. Den kommer til at løbe hele sommeren.
juni, juli. 2 måneder. Fordi jeg er først tilbage i starten af, eller slutningen af juli. Og, ja. Så den løber altid tid, jeg er væk. Det vil også sige, at jeg prøver selvfølgelig at være online, jeg prøver at være med så meget som muligt der, men igen, jeg er på ferie, så det må jeg lige se. Men det koster ikke noget at være med. Man deltager som sagt bare ved at lægge nogle billeder op. Hashtag det med Anitas Kald. Du må gerne hashtag mig i dem, så er jeg sikker på, at jeg opdager, at de lægger noget op. Det vil jeg mega gerne. Det er det, der er det sjove for mig. Det er jo at se andre strik. Nogle af mine designs, jeg bliver så stolt hver eneste gang, der er nogen, der vil være med, eller nogen, der strikker nogle af mine ting. Altså det er sindssygt god inspiration at se, hvordan andre strikker noget, fordi hvis de strikker noget andet garn eller noget, det giver et helt andet udtryk nogle gange. Det er så spændende at se. Men derudover så skal jeg også huske at skrive ind på mit opslag, jeg har lavet. Jeg deltager, så jeg ved, du er med. Det kræver altså, at man lige lægger et billede op. Og man må lægge billeder op, alt det du har lyst til. Du må lægge billeder op bare af garnet, du vil strikke i. Du må lægge billeder op, hvor du ikke har noget ret langt. Du må lægge billeder op, hvor du er meget. Du må lægge billeder op, når du er færdig. Man kan ikke lægge for mange billeder op. Men der er præmier. Og hvis man vil vinde præmien, så skal man altså have, så er det ikke nok bare at lægge et billede op i løbet af de her 2 måneder, hvor du viser garnet. Du skal være kommet lidt i gang med at strikke. Du må heller ikke vise en, der er færdig strikket, som du har strikket på. Anitas top er først lige udkommet nu, så fair nok, men Anitas 10 er udkommet for noget tid siden, så du må ikke bare lægge en gammel Anitas 10 og hashtag den. Du skal være startet i den her periode, og du skal også være nået et vist stykke. Det er ikke nok bare at vise garn, eller lige at du lige har slået op. Det må du bare gerne i starten, men vil du vinde præmie, så skal du lige strikke lidt mere. Det synes jeg er mest fair. Præmien er nemlig rigtig fed. Du får lov til at vælge 2 fed fra Anitas World silken her, og du bestemmer selv farven. Det er altså en sindssyg præmie. Jeg kan ikke huske, hvad silken koster hos hende. 250, 300, et eller andet. Altså, silke er ikke billigt, og du får lov til at vælge 2 fed, og du bestemmer selv farven. Det er en sindssyg præmie. Så jeg finder en heldig vinder blandt jer, der skriver, at de deltager i min kald. Og det er selvfølgelig også et krav, at man lægger billeder op og hashtagger med Anitas Kald, så jeg kan finde jer. Hvad for noget garn I strikker i, hvilken en af opskrifterne, om det er begge eller en, det er helt lige meget. Det bestemmer I helt selv. Det skal bare være hyggeligt. Det er derfor, jeg laver en kald. Det er bare, der er ikke så mange regler. Ja, kald, styr på. Og det forhåbentlig er det oppe at køre lige nu. Ja. Så skal jeg have pakket lidt. Og derfor har jeg en hel masse af mine projekttasker og ting liggende. For jeg skal finde ud af, hvad jeg skal have med. Jeg skal have noget med til håndbagagen, og jeg skal have noget med til kufferten, og jeg skal helst have dobbelt med af det hele. I hvert fald pinde og alle sådan nogle ting, fordi man kan jo risikere, at det bliver taget i lufthavnen. Og jeg ved, at jeg har læst sindssygt mange opslag i her det sidste stykke tid med folk, der fortæller, hvad man må og hvad man ikke må i en lufthavn. Jeg vil bare lige sige, I kan ikke regne med det, de skriver på deres hjemmeside. Jeg har arbejdet i lufthavnen som arkitekt, ikke som security, men har talt meget med security derude om reglerne, og de siger, at hver lufthavn har deres egne regler. Det vil sige, at I kan også gå ind på Københavns Lufthavn og se, der er en grønt hakkebid, du må gerne medbringe strikkepinden. Men det er ikke sikkert, du får lov til at male alligevel, selvom de har det grønne hak, fordi, og sådan er det i alle lufthavne, det er op til den enkelte medarbejder, der er på arbejde den dag i security. Det er han eller hun, den de vurderer. Så det kan godt være, at luftfartsselskabet, lufthavn og så videre har en overordnet tilgang til, du må gerne tage din strikkepind med, vurder den person, der er på arbejde i security den dag, altså der hvor du lægger din taske op for den scanner, at du ikke skal lige strikkepinde med, jamen, så får du dem ikke med, og det må de gerne sige nej til, selvom at der står i lufthavnen, at man gerne må. Så man kan aldrig vide det. Man kan ikke sige med sikkerhed, at du må altid gerne, når du flyver fra København til USA, tage strikkepinde med. Som udgangspunkt må man gerne. Men jeg tror altid, vi har mødt MC-mennesker indimellem. Eller folk, der er nervøse, de gør det jo for
beskytte os og beskytte de andre medrejsende. Hvis vi ligner nogen, der vil slå nogen ihjel med vores drikkevand, så går det selvfølgelig ikke. Det er bestemt ikke planen. Og slet ikke, jeg tager altid kortepinde med. Men alligevel. Altså sidst jeg var ude at flyve, jeg satte mit hår op. Det blev jeg tvunget til at tage ned, fordi de ville skulle mærke min hovedbund. Det skulle de ikke i de andre kører. Der gik folk igennem med håret sat op. Så altså, det er virkelig op til den enkelte, der står der, hvad de lige synes. Jeg har en idé den her gang. Det er, at jeg tager penalhus med. Fordi man må gerne medbringe blyanter og sådan nogle ting. Der folk sidder og løser kryds og tværs af flyverne og sådan noget. Jeg har aldrig hørt om nogen, der har fået taget deres blyanter eller et kuglepinde. Så jeg tager lige og skruer de her af. Og lægger ned i penalhus sammen med på blyanter. Det er det, der er ingen, der tænker, når det går igennem scannerne. De sender penalhusbyerne videre. Der er ikke nogen, der... Altså. Så træpinde, ikke? Ikke fordi de skriver også igen, at man gerne vil nedbringe metalpinde. Det er en skrøne, der med, at det skal altså være træ, for de bliver taget. Der er ingen forskel. Men altså, den slår mindre ud, hvis det er træ, end hvis det var metalpinde alligevel, ikke? Så det gør jeg. Jeg skal nok opdatere jer, om det går. Derudover så tager jeg en strømpe med min helt korte rundpinde, fordi de kan ikke tage de korte rundpinde. Altså, hvad skal... Ja. Så er jeg sikker på, at han er flyveren. Og jeg tror, den her bliver flyver. Og den her bliver kuffert. Ja, det synes jeg giver mening. Så skal jeg bare finde ud af, hvad der skal med. Hvilke tasker. Igen, hvad hedder det? Sandnes hedder den her. Det er min, jeg vil næsten sige go-to-taske, hvis jeg skal have et projekt med. Den tror jeg ryger med i håndbagage, sammen med min penalhus, det kan ligge ned i. Det tror jeg bliver mit sæt til håndbagage. Så skal jeg finde ud af, at jeg skal have nogle markører med også. Der er heldigvis masser af lommer i, fordi jeg skal ikke tage alle mine markører med. Jeg skal også have noget wire med. Det må man vel godt tage med. Er der nogensinde nogen af jer, der har fået taget wire? Det kan vi bruge til mange ting. Det er ikke, altså, jeg tænker, der ikke nogen ret med, for eksempel. Nå, jeg tager i hvert fald wire med. Saks går ikke. Det er en lille saks dog, så måske, altså, jeg synes, jeg læste 4 cm må saksen være, for at de ikke tager den. Hvor måler man? Er det det her? Eller er det det her? Altså, det er en ting, jeg gider ikke have den taget, så jeg tager en lille negle, et 3-1'er med. Vi har sådan en baby 3-1'er til små børn. Den kan jeg sagtens klippe. Det er bare lige for at kunne klippe snoren over. Og som du skriver, man kan tage tandtråd med, for der er sådan en lille kniv på, så man ikke kan skære garnen med. Men den ryger helt klart med i kuffertsaksen, for en sikkerheds skyld. Så derfor så tror jeg, at det her det bliver nok håndbagage. Jeg synes, jeg havde sådan en lille ting, man egentlig kunne bruge til det er lige med at finde det. Nå, der er væk lige nu. Jeg havde sådan en lille punkt, synes jeg. Jeg kunne bruge til maskewire, altså den her størrelse. Den er det jo bare til nåle. Jeg leder, den er her nok et eller andet sted. Kan den være i den her? Oh my god, hvor skal jeg rydde op. Men det er også meget fedt at få gjort det. Ja. Tada! Den tager skidt med. Og den er allerede fyldt op med maskemarkør. Det er perfekt. Super. Så er der styr på det. Håndbagage. Så skal vi have med til kufferten. Og det ved jeg simpelthen ikke. Det er jo også det, den kommer til at sidde med i bilen nede på gulvet foran, så der overvejer jeg faktisk næsten til den her med. Men den er også lidt stor. Det her, det er jo Saturn. Og det er Saturn, den findes i mange størrelser. Jeg tror, det er den her, der hedder den almindelige faktisk. Fordi jeg tror, at den her, som de fleste nok vil betegne som den almindelige, den hedder faktisk XL. Så XL og almindelig. Den her har dog den ulempe, den ikke har en rem. Oh my god.
Og hvis jeg skal gå rundt i Disneyland, så er det rart at have noget på med rem. Men den her, jeg tager ikke den her med til USA, fordi jeg kommer ikke til at gå rundt med den her i Disneyland i 12 timer. Den er simpelthen for stor. Og så jeg skal prøve nogle ting, håber jeg. Jeg håber, der er bare lidt, jeg kan prøve. Så skal man blive lige hængende. Jeg tjekker lige den op, så det gør den. Jeg tror, det her bliver mit længste afsnit indtil videre. Det bliver rekordafsnittet. Jeg er ny Henriette. Og strikker sludder. Hun er jo sindssyg, men så sagde hun kan snakke i 4 timer. Hver eneste uge. Ej, nu er han fast. Nej. Ja. Den her kom jeg lige i tanke om. Det så lidt løg i sofaen. Det er jo min hverdagstaske. Men den har jo også et strikkerum. Den tror jeg sgu da godt, jeg kan bruge. Den kan jeg jo komme med mig rundt. Den har jo hængt. Så den ene her, det er til pung og hov. Den er med til Lenegård. Her ligger mine flyvestasolider. Der er sådan et rum her, der er jo godt egnet til strik. Der kan både sidde pinde og alt muligt. Ej, hvor jeg tænker højt lige nu. Det er fordi, jeg slet ikke har forberedt mig. Ja, ved du hvad, det gør jeg. Den tager jeg med som min, når vi skal på tur, taske til strik. Ja, det er en god idé. Den rører derovre i bunken. Men jeg skal også have noget med i kufferten, hvor mit garn kan være. Og der tænker jeg faktisk lidt den her. Det her, det er jo jeg har lyst til at sige Heaven. Jeg tror, den hedder Heaven. Der er kommet en nyere version af den, der hedder Lily. Tror jeg. Igen, gå lige ned og kigge i beskrivelsen, hvis du tænker, at den er smart, inden du køber noget, der hedder noget forkert. Fordi. Men den her er jo min normalvis. Og den har jo også en rem faktisk. Nu bliver jeg i tvivl. Den kan man lige, den ligger bare derinde. Der er også lang rem til. Det kan jo også noget. Men der tager jeg min pinjetøj med. Billy, tror jeg det hedder. Vi kalder den lige Billy i dagens eller den ser sådan her. Den indeholder jo alle mine pinde og alt mine ting. Og den kan nemlig ligge ind sådan her. Og så kan den lukkes. Og så på den anden side her, der plejer jeg at have Wind. Eller det her Wind. Den her lille en i hvert fald, flot ting her, den plejer jeg at have liggende heromme på den anden side med tilbehør i. Altså nåle, pindemuler, målebånd, alle de her ting, de plejer at være. Den her, når jeg er ude, samlet, sådan her, den er skidegod. Det er altså muligvis den mindste ting nærmest, der er, men en af mine absolutte favoritter. Så plejer den at ligge på den anden side. Og så har man altså lige et sæt her, som indeholder alt, hvad jeg skal bruge. Og jeg kan godt mærke, at den vejer alligevel lidt nu, så nu bliver jeg i tvivl. Jeg har 23 kilo at gøre godt med, ikke? Og man skal være væk i en måneds tid. Det er sommertøj jo, men vi skal også ud og hike, og vi skal, altså der skal meget forskellige tøj, med mange forskellige par sko. Og så har vi jo lige en uge i New York også, hvor man måske skal shoppe lidt. Så 23 kilo bliver hurtigt brugt, ikke? Og jeg er ikke en kæmpe kuffert. Man kan jo godt pakke lidt, og jeg ved jo, hvad for nogle projekter jeg har, men jeg har ikke brug for hele min... Jeg har jo ikke brug for hele min pinetøj. Det har jeg jo altså ikke. Så hvis jeg nu tager... det vil også være træls, at jeg har det med. Men altså... Jeg kan jo godt, jeg skal bare bruge 3 forskellige slags pinde, ikke? Tykkelser, længder her. Der er jo lommer i den. Jeg kan bare have det i den her. Og så kan garnet jo også ligge her. Så bliver det bare den her uden den her. Så tømmer jeg den der ligger over i. Jeg kunne godt tænke mig,
Jeg tror, det er tredje gang, jeg siger det nu. Skriv lige ned i kommentaren. Hvor meget har du med, når du tager på ferie, hvis det er storbyferie? Eller det her det er både storby og strand. Det er både Miami, det er New York, det er alle mulige byer. Alle mulige. Hvor meget strikketøj vil du tage med? Vil du pakke en stor taske? Er du typen, der tager det her med? Eller er du typen, der ligesom mig lige nu prøver at få det til at fylde sig lidt som muligt og være realist? Fordi det kunne også være, at jeg kunne pakke den her. Den er nemlig rigtig fed også. Jeg kan bare ikke huske, hvad den hedder. Men jeg tror egentlig også, det kunne også være en mulighed. Den kan både indeholde garn, og så skal jeg bare have mine pinde over. Jeg køber dobbeltpinden, har jeg sagt det? Jeg køber 2 pinde 3, 2 pinde 3,5, fordi den ene, den her, den strikker jeg på pinde 3,5, og den anden, det er tom, og den strikker jeg på pinde 3. Men jeg tager 2 med af hver, så 2 sæt, både så jeg har noget, der kan blive væk, men også det kan blive taget i flyvningerne. Jeg har jo godt, jeg skal have flere pinde med til den, jeg har med i flyveren, fordi jeg har jo også en indrigsflyvning derovre, og jeg aner ikke, hvor skrappe de er med indrigsflyvninger igen. Det er altså den person, der står der på dagen, der bestemmer. Og jeg gider ikke at få taget min pinde, og så ikke kan fortsætte med at strikke, når jeg kommer tilbage på hotellet. Så jeg skal have ekstra med af alting. Alt det, jeg medbringer i håndbagagen, der skal jeg have et ekstra sæt, både af wiren er ikke nødvendigt, når man kan skrue med, men i hvert fald pinden, ikke? Men det tror jeg sgu, jeg gør. Jeg tager det her med. Ja. Og så pakker jeg den her ud, og så kommer den ikke med. Det gør lidt ondt. I mit professionelle strikkehjerte. At gå ned på udstyr. Jeg hader at gå ned på udstyr. Og jeg hader også at skulle sidde derovre og opdage, at det der er noget, jeg ikke har taget med. Men altså, det er forholdsvis overskuelige projekter. Jeg har planlagt, hvad jeg skal strikke på. Det er ikke, fordi jeg bare har taget noget garn med, og ikke ved, hvad jeg skal lave. Så jeg kommer jo reelt ikke til at stå og mangle noget. Jeg ved jo allerede nu, hvad det er, jeg skal strikke på. Og det gør jeg. Det gør jeg skidt. Så det bliver den her i kufferten. Den her skal med i håndbagagen, og den her skal også med i håndbagagen. Igen. Meld lige ind i kommentaren, hvis I har tænkt over noget, jeg ikke selv har tænkt over. Nu har jeg i hvert fald lige nogle uger til at tænke lidt over det her. Men jeg tror, det er det, jeg gør. Selvom det havde været fedt. Altså, kæft en professionel en, der lige kommer gående ind i Disneyland, ikke? Så ser man lige mig. Men vi gør den lidt mindre udgave, tror jeg. Jeg glæder mig sindssygt meget til at komme hjem og få lavet en podcast, skråstreg YouTube-afsnit her, og vise, hvad jeg rent faktisk fik strikket. Det er garanteret bare sådan her. Og så har jeg slet ikke fået brugt det. Jeg fik taget det hele i flyveren og alting. Ja, men jeg tror, det bliver godt. Så er der selvfølgelig ikke plads til nu, hvis jeg køber noget garn derovre. Men gør jeg det? Jeg tror det ikke. Jeg har kigget ruten igennem. Alle de byer, vi skal til, der er ingen, der har nogle fede strikkebutikker. Overhovedet. Jeg er i chok. Jeg forstår det, vi skal til så mange store byer. Altså, vi taler Miami, vi taler Boston, vi taler Atlanta, så har vi nogle nationalparker, sådan noget, Washington, New York. Jeg synes simpelthen ikke, der ligger noget fedt. Og hvis det godt, så ligger det meget langt fra vores hotel. Og det har jeg også lige med i overvejelsen, fordi bare lige afsted, jo, så kunne det godt være, at man vil bruge en times tid på at køre hen i en eller anden garnbutik, men når man har hele familien med, begrænset tid, og især begrænset energi i benene og børnenes hoveder, så er det meget at skulle med mor ud og shoppe. Jeg har kigget i New York, der ligger 2 butikker, så vidt jeg kan se, der er en, der hedder Nitty Natty. Et eller andet, jeg kan ikke huske, ikke så langt fra Central Park. Og så ligger der en i Brooklyn General Store. Den der Nitty Natty. Jeg er ikke overbevist. Den ligger ikke på vejen. Den ligger, når man kommer op. Man skal cirka midt op i Central Park. Og så ud i siden. Og det er ikke et sted, vi skal hen. Altså vi skal selvfølgelig i Central Park, men det er ikke meningen, at vi skal hen i det område, hvor den her butik ligger. Og jeg ved det ikke, jeg er ikke overbevist. Jeg så Dorte
fra, hvad hedder hendes podcast? Lige en omgang mere? Hun er i New York lige nu, og havde besøgt butikken, og jeg synes ikke, hun virker til at være sådan voldsomt begejstret over den. Så ligger der en i Brooklyn, og den ser fed. Den følger jeg også på Instagram. Der gad jeg faktisk rigtig godt hen. Men det ligger i Brooklyn. Og det tætteste, vi kommer på Brooklyn, det er Brooklyn Bridge. Og den dag har vi allerede gået 10-15 km med børnene. Og så skulle gå flere kilometer ind i Brooklyn også. Jo, man kan godt tage en metro eller en bus eller sådan noget, men jeg tror ikke overskuddet er der til børnene, synes det er fedt. Og det er en anden stor butik, jeg virkelig gerne vil besøge, men jeg kan også mærke, jeg gad godt, men jeg tror ikke, jeg vil bruge, der går i hvert fald en time eller halvanden, der skal trækkes ud af en dag. Og børnene har ikke oplevet noget i New York før. Jeg har været der 2 gange, min mand har været der 1 gang. Men børnene har ikke været der før. Så jeg tror bare, så vil de hellere opleve Ground Zero eller Empire State. Det er ligesom en anden stor attraktion, man skal fjerne, for at jeg kan komme i en gang butik. Og det er fordi det er også mig, der er på ferie selvfølgelig, og man skal også prioritere hinanden, men jeg tror, jeg vil have dårligt samvittighed over med at slæve dem med helt off et eller andet sted i Brooklyn, for at jeg kan se på garn. Jeg tror ikke, det kommer til at ske. Den der nitty-natty er stadig en mulighed, men jeg skal lige undersøge noget mere, fordi det er heller ikke umiddelbart på ruten. På ruten. Jeg har jo planlagt vores tur sådan rimelig godt. Alle de byer, vi kommer til, hvor vi skal hen forskellige dage og sådan ting. Jeg synes ikke, jeg er sådan en kontrol-freak, men jeg kan godt mærke, at når man skal afsted med børn, så er det bare fedt, at det er planlagt mange af tingene. Det er jo ikke, fordi man ikke kan være spontan, men hvor er det også fedt at komme forbi et sted og sige, det ser sjovt ud, så lige kigge på listen. Så kan vi lige vælge noget fra det her, eller hvad vil vi helst se. Og så er det fedt at komme til en by. Altså mange af byerne ankommer vi først til aftensmadstid. Og så er det bare så træls at stå i Atlanta, ikke har været i Atlanta før. Hvor skal vi hen og spise? Klokken er 18, børnene er sultne og trætte. Og så synes jeg, det er fedt at have lavet en liste inden med forslag til restauranter, man kan spise på. Og hvad kan man se de forskellige dage? Hvad er godt, hvis det regner? Og hvad er godt, hvis det er solskin? Altså, jeg tror, vores rejse... det er vel rejsearrangører. Synes jeg er lidt for meget. Rejsearrangører, vi har selv planlagt ruten. De har hjulpet os. Vi sendte ruten til dem, og så har de hjulpet os med at finde hoteller i de forskellige byer, og så har de booket fly og bil til os. Så jeg føler ikke selv, at vi har planlagt ret meget. Men jeg tror, han synes, det var lidt overdrevet, at jeg sådan lavede en oversigt for hver dag, hvad vi kunne tage ud og se. Men jeg tror ikke, han har prøvet at rejse med 2 mindre børn før. I 30 dage. Altså. Der bliver ikke meget overskud nogle af dagene, altså. Det er ikke bare lige at tale, som det kommer. Han var sådan, der er jo masser af ting at opleve, vi behøver slet ikke at tage stilling til det inden. Hvis man kun har 2-3 dage i hver by, ikke, så er man lidt nødt til at tage stilling til det, når man kommer med børn. Fordi man går ikke bare for sjov 7 km den forkerte rute for at opdage, at der var noget federe den anden vej. Så det er altså ret fedt at have googlet den. Så jeg har lavet planer hver eneste dag, for hvad vi skal se. Og det er ikke fordi, man behøver at holde sig til, hvis man finder noget, der er federe. Men det er godt som et bud, tænker jeg. Sådan er jeg. Og ja, derfor ved jeg jo, at der ikke umiddelbart er nogle strikkebutikker i nærheden. Jeg kan også se, at der ligger også nogle i Boston. Men det er ikke... Jeg ved ikke, om det er fordi, de har en anden stil. En sådan nordisk stil, som vi har i Danmark. Det ser lidt kedeligt ud, meget lidt tarveligt ud, nogle af de der steder, ikke meget rodet. Og der var en by, vi skulle bo okay tæt på, var det Boston, eller var det... Jeg kan ikke huske det, hvor det var nede i sådan en kælder, hvor der hang noget stof på væggene og for vinduet, du ved. Der var meget garn. Men jeg blev ikke inspireret af det. Så ville jeg næsten hellere købe noget herhjemme. Men derfor kunne det stadig være sjovt at se. Det finder jeg ud af. Men igen, hvis der er nogen, der har nogle gode anbefalinger, eller har været i den der nitty-natty ting i New York, så må man godt lige melde ind, når man synes, det er det værd at lave en deroute og slæbe sin familie med derhen. Fordi nogle gange skal jeg jo også have lov til at se nogle ting. Det er typisk ikke, det er lidt tit mig. Jeg ved ikke, om det er en mor-ting.
der sådan giver mig nogle gange, føler jeg, ikke? Så det er jo rigtig meget på børnenes præmisser, den her tur. Jeg har oplevet det hele før, jeg har været, eller ikke det hele, jeg har været i mange af byerne før. Så for mig handler det jo om at give børnene en kæmpe fed oplevelse. Jeg har faktisk nærmest ikke tænkt på, hvad vil jeg selv gerne. For mig handler det mest om, hvad kunne børnene være sjovt. Og så kan jeg jo mærke, at min mand er videre også, at han kunne godt tænke sig det der museum i Washington eller andet, og i New York vil han gerne på et eller andet krigshanker-museum. Jeg tror ikke, jeg har foreslået noget, jeg gerne vil. Så jeg synes godt, jeg kan tillade mig at smide en garnbutik ind, hvis der er nogen, der er gode. Men jeg gider ikke at gøre det, hvor jeg bagefter føler, at jeg har spildt både min og deres tid. Så. Giver det mening? Nå, nu tror jeg, du styrer på ferie. Så vil jeg lige fortælle lidt nyheder. Det er på min hjemmeside. Der kommer jeg til at køre en sommerkampagne, eller sommertilbud, eller hvad man skal sige, mens jeg er væk. Og det bliver også i juni-juli, samtidig med, der løber kald. Fordi man kan nemlig bruge det i forbindelse med, at du gerne vil ind og købe opskrifterne til kald. Jeg kommer til at køb 4, betal for 3 hele sommeren, juni-juli. Det håber jeg gør. Vi forsøgte at sætte op i går, mig og min mand, inde på min hjemmeside. Min mand er jo min IT-afdeling. Og jeg skulle måske have været lidt bedre tid, men jeg kom i går og sagde, jeg vil gerne køre en kampagne 4 for 3 hele sommeren. Jeg var bare, jamen det lyder som en god idé, hvornår? Ja, men det skal helst være op og køre, inden jeg laver podcast i morgen tidligt, så jeg ved, at det fungerer. Så vi lavede en test i går aftes, så det burde fungere. Jeg tror, du kan gå ind på min hjemmeside lige nu. Læg 3 ting i kurven. Nej, 4 ting i kurven. Betal kun for 3. Den billigste er gratis. Det tror jeg virker. Meld tilbage, hvis det ikke gør. Det vil sige, at du kan fx købe opskriften på Annettes Top og Annettes Tea og 2 andre. Du kan også købe de 4 absolut dyreste opskrifter, jeg har. Så får du jo sparet mest. Lad være med at lægge gratis opskrifter i kurven, fordi så er det altså den, der bliver gratis. Det vil være dumt. Så køb dem separat. Du kan også lægge 8 opskrifter i, så får du 2 gratis. Det burde også virke. Eller sig lige til. For det kunne nu, jeg kan nå ret, inden vi rejser. Så vi har lige nogle uger at løbe på. Men det kommer til at køre hele sommeren. 4 for 3. Fordi jeg kommer jo ikke til at være super meget online. Og jeg kommer ikke til at kunne gøre super meget reklame for min virksomhed. Og jeg kommer ikke til at kunne fortælle om, hvad jeg strikker min design. Så selvfølgelig er jeg online, og selvfølgelig skal jeg nok vise noget for turen og sådan noget. Jeg ved ikke, hvor meget jeg er interesseret i at se heller. Når hvis det ikke er så strikkerelateret, og jeg strikker jo. Jeg kan lægge en masse billeder op, hvor jeg sidder og strikker i bilen, tænker jeg. Men nej. Jeg vil sige, at jeg er lidt bange for, at det hele kommer også til at dø lidt. Så jeg prøver at lave et godt tilbud og håbe på at kunne holde min lille virksomhed i live, mens jeg tager på en lang ferie. Fordi det er igen det der med at være selvstændig og ikke at have nogen medarbejdere, der tager over eller noget som helst. Så jeg prøver at lave et godt tilbud til jer og håber, at I har brug for noget sommerstrik. Og man kan også købe vinterstrik for det tilbud. Det er alle opskrifter, der ligger derinde. Og det gælder også mit nye kursus. Jeg har nemlig lavet kursus. Et lærer strikkekursus. Og det skulle også være online lige nu. Jeg har ikke nævnt det rigtig før nu, fordi det er meget nyt for mig at lave kursus. Jeg har lige kunnet mærke, at jeg skulle lige mærke efter, om alt var godt nok. Og det har været ude hos nogle tester, der er i gang med at lære at strikke. Og ja, men det ligger der i hvert fald. Du går ind på strikkeskolen, så finder du det derinde. Der ligger kurset. Det har en intropris lige nu på 149. Det er ret billigt, fordi der er ret meget arbejde i det. Men det kommer også til at køre hele perioden juni-juli, det der intro-tilbud. Og det kan stå sammen med de der 4 for 3, for det ligger oprettet som en opskrift. Det er noget teknisk noget, det er lige meget. Men den er med i tilbuddet så. Så er det den ene, du køber, så er den altså med i 4 for 3. Men det er et kursus, jeg har lavet, hvor jeg lærer at strikke. Jeg lærer jer at strikke helt fra bunden. Så det er måske egentlig ikke så relevant at sidde og snakke om her i podcasten, for jeg tænker, at du følger med, hvis du allerede kan strikke. Men kender du nogen, der ikke kan strikke, så må du mega meget gerne fortælle mig om det her kursus. Det vil være en kæmpe hjælp, fordi jeg har ikke tusindvis af kroner i marketingskassen lige til at smide efter reklame for så et kursus her. Så det må blive noget mund til mund, tænker jeg. Så det vil være virkelig fedt. Hvis du kender nogen, du synes, der skal lære at strikke, altså lige sige, lige når der er en god pris på det her kursus.
Det er et online pdf-kursus, du får tilsendt med det samme, man betaler. Jeg kan ikke huske det, 25 sider i materiale med billeder og tekst og video. Der er videogennemgang af alle afsnit hele vejen igennem, og så slutter jeg med, hvor vi strikker en opskrift. Jeg har lavet en opskrift på en basis riphue, hvor vi så får prøvet alle teknikkerne igennem, ret og vrang og rib og indtagninger og alle sådan nogle ting. Det får vi lige prøvet af. Man lærer også magic loop, og man lærer at skifte pinde og garn og alle sådan nogle ting. Så det er så kursus til dig, der overhovedet ikke kan strikke. Altså vi lærer at slå masker op. Jeg fortæller, hvad er garn. Altså det er på helt det niveau, hvor alle kan være med til, at man ender med at strikke sin egen opskrift. Og jeg har 15 videoer med, tror jeg, i kurset. Også en meget lang en, hvor jeg strikker hele hunden sammen med dig. Så jeg synes, det selv er blevet et rigtig godt kursus. Og det var egentlig et kursus, jeg sindssygt gerne ville have, da jeg var ny strikker. Og så 149, ikke? Det er altså en virkelig god pris. Men det finder man inde på min webshop, sammen med opskrifterne. Man kan bare søge efter kursus, man kan også finde det inde under strikkeskolen. Ja. Jeg har overvejet at lave den. Jeg har ikke fået lavet noget banner eller noget inde på webshop endnu om, at der er 4 for 3, eller at der er det her kursus. Så man skal lige vide det. Så derfor, hvis du er sød og dele det med nogen, så det var en kæmpe hjælp. Det er igen det der med, at det er min mand, der er min IT-afdeling, og jeg er meget sent med at komme med information til min IT-afdeling. Så det er ikke altid, han når at få det ud til tiden. Og det er min skyld. Nå. Må det ikke, det var det? Nu bliver klokken også 10. Så nu tror jeg, at jeg skal have noget morgenmad. Måske strikke lidt. Jeg er jo blevet sindssygt vild med den der TV2 dokumentar, den der, som alle snakker om, Den Sorte Svane. Har I set den? Hold da op. Jeg vidste jo godt, hvad det handlede om, og jeg var sådan lidt på, at jeg set det. Altså. Det æder mig med vildt. Jeg mangler lige sidste afsnit. Den skal jeg se i dag. Og så er der finale i Forræder. Jeg siger bare. Og vi ved jo nu, når det udkommer, fordi det udkommer først i morgen eller søndag, hvem der vinder. Men jeg håber, Heino vinder. Hold kæft, han er sej, mand. Har du ikke set Forræder? Find det på TV2 Play. Ellers bare pengene, fordi hold kæft, TV2 Play er også blevet dyrt, mand. Vi fik lige en besked her, hvordan der de stiger til 249. Kæmpe dyrt streamingtjeneste, men det er også meget godt, ikke? Nå, det var noget ligegyldigt. Jeg tror, jeg vil give dem her en omgang læderpleje. Ligesom jeg gav med... ligesom jeg gav den her. Drew. Den er simpelthen for fed. Kæft, en fed weekendtaske. Der kan altså være meget strikketøj. Det er jo sindssygt. Men ja. Der skal også have mange ting med, for der skal også lige være en iPad, og der skal også være iPads til børnene, og måske skal de have deres egen håndbagage. Men jeg melder lige ind, hvis jeg tænker, at det ikke går som håndbagage. Så skal de her bare herned. Så er jeg da klar til at flyve nu. Hvis jeg ikke sover på grund af de der stedse lyder. Og så er der den her, og der tror jeg lige, at jeg sætter den lange hank i også, og så kan jeg gå med den. Hvis det bliver nødvendigt. For den er også altså ret fed. Den kan også godt komme med i Disneyland egentlig. Mens de andre, de giver den gas i forlystelserne. Ja. Skal vi ikke bare stoppe her nu? Jeg tror, det her det er blevet mit længste afsnit. Jeg føler, jeg har snakket i over en time i hvert fald. Så har du set med i så lang tid. Tak! Fedt, mand! Rekord! Men nu skal jeg nok også være stille i noget tid. Nu kommer der ikke lige nogle YouTube-afsnit fra mig her hen over sommeren, men når jeg er tilbage til august, så skal jeg nok opdatere jer på, hvordan det hele er gået, og hvad jeg har fået strikker på. Måske jeg kan følge lidt med hos jer her i sommerferien, hvis jeg ligger på hotelværelset om aftenen og nyder den gratis wifi. Det kan da være, at jeg kan se lidt strikke YouTube. Det vil være mega hyggeligt. Det kan også bare være, at jeg falder i søvn. Nu må vi se. Men ja, det er fredag. Jeg tror, jeg vil sætte en omgang strik og sludder på med Henriette. Hun kommer hver fredag. Mens jeg lige giver dem her noget læderpleje. Jeg bruger den her. Det får jeg tit spørgsmål om. Hvad er det, jeg bruger? Jeg bruger den her. Den hedder Tip Top Læderbalsam.
man kan bruge hvad som helst. De sælger også en god en inde hos Moto. Skal jeg lige sige reklame? Nogle af de her produkter har jeg selv købt, nogle af dem har jeg modtaget gaver i forbindelse med giveaways og sådan nogle ting. Jeg kan ikke huske, hvilke der har været. Så derfor siger jeg bare reklame. Det tror jeg ikke, man behøver at sige på YouTube. Ved I det? Fordi jeg lægger mærke til, at rigtig mange siger reklame her på YouTube, men rigtig mange gør ikke. Og man kan jo vælge, når man udgiver sit afsnit, at man sætter hak i indhold og reklameprodukter, sponsorerede produkter, og det gør jeg altid. Det vil sige, der kommer i starten, tror jeg, der kommer sådan en lille banner og ting, et eller andet oppe i toppen, hvor der står indhold og sponsorerede produkter, eller product placement, et eller andet. Så tænker jeg måske ikke, man behøver at sige det. Nu sagde jeg det alligevel også, fordi det skal være helt gennemskueligt, at mange af de her produkter har jeg altså fået gave. Det er ikke, fordi jeg er mange millionærer og bare har råd til at købe produkter. Så jeg håber også, at det kan inspirere lidt hvad der er værd at bruge penge på. Fordi jeg kan godt forstå, at man ikke bare kan købe alle produkterne. Men jeg kan helt klart anbefale dem. Virkelig, virkelig mange lækre produkter. Skal I ud og have en god projekttaske her til sommer, og det er altså ikke noget for penge for at sige. Eller, I ringer bare ud. I sender bare. Jeg har ikke blevet bedt om at sige noget, eller skal vi ikke sige det sådan? Jeg har ikke lovet at stå og anmelde de her produkter. Men det er altså gode produkter. Og det er lækre produkter, og det er holdbare produkter, der holder i rigtig, rigtig mange år. Og jeg kan så meget anbefale, især den her Saturn-taske her. Både XL'en og den almindelige størrelse. Måske, hvis jeg skulle vælge en, vil jeg gå med XL'en, fordi du har selvfølgelig også lidt mere plads. Jeg synes altså også, at den her har en god størrelse, fordi mange af mine projekter kan meget, meget ofte være den her. Den er lidt nemmere at have med hjemme, den ikke er så stor. Men altså, skal man forkæle sig selv. Ja, jeg kan mærke, at jeg er ærgerlig over, at den ikke kommer med til USA. Men jeg kan også mærke, at jeg får nok at slæve på. Jeg har jo brugt en kæmpe kuffert, og så har jeg den her, og så har jeg jo lige fået 3 andre tasker med. Så ved du hvad? Næste tur, den er med på alle sådan weekendture og jyllandsture til familien, og så står den jo fast inde i siden af sofaen, fordi den har den flade bund. Så den bliver brugt frivilligt, den skal ikke være ked af det. Ja. Men til hvis du har nogle spørgsmål omkring produkterne, ikke fordi jeg ved alt om dem, men jeg vil gerne komme med min ærlige mening, hvis der er det produkterne, og du har nogle spørgsmål til, hvordan de fungerer i forbindelse med hinanden, eller hvad jeg synes om, jeg får dem brugt og sådan nogle ting. Jeg vil meget gerne komme med en helt ærlig vurdering af det. Så skriver du bare ned i kommentaren. Så skal jeg svare. Fordi jeg kan absolut anbefale mange af de her produkter til at tage med på ferie her til sommer. De er virkelig gode. Men det kan også være alt muligt andet. Det behøver ikke at være fra Mood. Det er bare lige den mærke, jeg sådan har mest af. Fordi jeg tit samarbejder med dem i forbindelse med giveaways og alt sådan nogle ting. Så ja, det er simpelthen noget, jeg gør, fordi det er mega gode produkter. Så det er ikke noget, de har ringet til mig og spurgt, om jeg ikke ville sige alt det her. Det er mig, der selv har. Det er lige så tit mig, der hiver fat i dem, lad mig sige det sådan, for jeg er sindssygt vild med deres produkter. Så det var det. Nu tror jeg vil give dem noget produkt. Og så tror jeg vil se, om jeg kan affnugge den her en lille smule. Fordi den trænger altså til at blive affnugget lidt. Fordi jeg bruger den så ekstremt meget. Og uld fnuller jo altså. Jeg kan huske, da jeg startede med at strikke, der var mange, der sagde til mig, det må være en billig uld, eller sådan noget, så det fnuller så meget. Og det er jo gået op for mig, det hænger jo slet ikke sammen. Fordi det her er ikke billig uld. Det fnuller meget, og det afhænger af blødheden i, og hvor lange er fibrene. Og alle sådan nogle ting, det er sådan noget, der spiller ind, og det er ikke noget med kvalitet og pris at gøre. Selv det dyreste uld kan fnuller. Det er intet med det at gøre, at det er dårlig kvalitet. Men jeg tør ikke rigtig, jeg har sådan en uldkam her. Og det var jo faktisk den, jeg har brugt, men jeg kan mærke, jeg synes, den er hård ved den. Fordi den er så delikat, har jeg næsten lyst til at sige. Så jeg har faktisk siddet de steder, hvor der var meget, og klippet fnullerne af.
Men jeg kan også mærke, at det er jeg ikke sikker på, at mit... altså både fordi det går sindssygt langsomt, så der er jeg ikke sikker på, at jeg kan holde til det. Men også fordi chancen for, at man klipper ned i det. Jesus. Så jeg tror måske, at jeg lige skal prøve den der fnuk. Den der. Jeg har også en elektrisk en. Men den ved jeg heller ikke, jeg er med til at bruge. Hvad gør du, hvis du fjerner fnuller på delikat strik? Det, altså, en sweater på pin 5, kommer man jo ikke til at rive hul i, men på sådan en tynd en her, i fin garn, hvad gør man? Hvad gør du? Det går jeg faktisk virkelig godt bruge tip til lige nu, fordi altså, jeg tror ikke, jeg skal sidde med saksen, sådan her klippe alle fnuller af. Men man må jo heller ikke rive dem af. Det skulle gøre det værre. Har jeg hørt, jeg er ikke ekspert. Nu stopper vi. Nu har jeg sikkert talt mega lang tid. Jeg kan ikke se skærmen, jeg kan ikke se mig selv, så jeg håber også, den har optaget. Ej, jeg bliver mega bange. Nu bliver jeg helt nervøs. Selvfølgelig har den optaget. Det ser jeg lidt, men jeg kan ikke se, hvor lang tid jeg har optaget. Rigtig god sommer, kære YouTube-venner. Jeg glæder mig til at se jer igen. Eller jeg kan ikke se jer. Det er løgn. Jeg glæder mig til at optage og bare lægge det ud. Og ikke vide, om der er nogen, der ser det. Det glæder jeg mig til. Rigtig god sommer.